15 virksomheder i Hedensted Kommune er frontløbere for organisationen Code of Care, som vil skaffe kontanthjælpsmodtagere et job til gavn for både dem selv og for virksomhederne. Det var flere end 200 mennesker samlet på Spisegården i Løsning for at høre mere om. Sanger og samfundsrejser Steffen Brandt stod for den sociale showtime. Steffen Brandt, hvad får dig til at stille op for sådan en organisation som Code of Care? Det er, fordi jeg synes, at jeg har mulighed for at medvirke til, at der bliver en større grad af social ansvarlighed blandt de virksomheder, som er herhjemme, og som måske også har en økonomisk baggrund for at kunne hjælpe andre, som ikke har det helt så let. Og det, tænker jeg, det er, at når man er i min situation og har sit på det tørre, så må man hjælpe der, hvor man kan. Borgmester Kirsten Terkelsen ridsede målsætningerne op for både kommunen og for virksomhederne. At få så mange som muligt i almindelig lønnet arbejde, det er fuldstændig afgørende vigtigt, hvis vi skal sikre fremtidens velfærd. Det er det både af hensyn til det enkelte menneske og det menneskes livskvalitet. Det er det også af hensyn til virksomhedernes behov for at få kvalificeret arbejdskraft i fremtiden. Og det er det også af hensyn til samfundets behov for stadig at kan vækste. Så vi har brug for hinanden for at løse den her opgave. I Hedensted Kommune er der pt. 469 kontanthjælpsmodtagere. Preben Kirkeby var den lokale talsmand for de virksomheder, der har taget nogle af dem i arbejde. Hvorfor er det vigtigt, at der er virksomheder, som er med i Code of Care? Det er meget vigtigt, at vi har virksomheder med, fordi at, det er os, der skal drive det. Det er os, der skal have nye ansatte. Det er os, der skal hjælpe kontanthjælpsmodtageren med at komme i gang med at få den rigtige kontakt til erhvervslivet. Men det måske det vigtigste i opstarten her, det er, at man kan sende kontanthjælpsmodtageren ud og få noget selvværd, få noget, man kan tale om, få en tilknytning og et tilhørsforhold til en virksomhed. Preben Kirkeby har drevet sin virksomhed siden 1996 og har siden da haft ca. 20 udsatte ledige i virksomheden. En tredjedel det lykkes, de er stadigvæk i min virksomhed. En tredjedel de er videre i deres karriere, og en tredjedel det er nok ikke, de ved ikke, hvor de er henne i dag. Der var også tid til hyggeligt samvær og eftertanke. Og med både arbejdsgiverkasketten som boligforeningsdirektør og politikerkasketten som formand for beskæftigelsesudvalget, fik Henrik Alleslev noget med hjem. Jamen, jeg har jo i hvert fald hørt to historier fra to kontanthjælpsmodtagere, som hjertens gerne vil ud på arbejdsmarkedet, men måske har haft nogle barriere i forhold til at finde den åbning, der lige skulle til. Og jeg har hørt, hvor vigtigt det er, at vi giver plads og laver nogle åbninger for dem. Og så blev scenen overladt til Steffen Brandt. Og jeg skal sådan set ikke gøre andet end det, jeg kan, nemlig, eller burde kun spille på sangen. Og sørge for, at folk går fra og har en god oplevelse af hele arrangementet.